Er det hårdt? Nej, vel? Er det seriøst hårdt? Pulsen er 119. Hvor lang tid har du stået der? Et halvt minut eller sådan noget? 40 sekunder. Nu skal du rejse. Hvad er sygdommen i kroppen? Ja, jeg kommer seng klokken 3. Det er også dumt. Er det hårdt? Stiger lige så stille puls. Claus, hvad er normalt at have puls på, når man gør det her? Ej, okay. Hvor langt er du på? Kun 2? Ja, minutter. Er det hårdt? Pulsen stiger stadigvæk lige så stille. Det er et problem. Og så holder vi den. Skriv min kode. Hvad er din kode? MANUCD. Manu CD? Har I skrevet noget? Hvad fuck er din kode? Er det ikke lige meget, om jeg rører, eller om jeg skriver din kode? Og lige kom nu her for helvede. Det har de. Er det hårdt? Hvor lang tid har du stået der? Snart 4. Claus, hvordan er det, vi skal måle? Claus? Hvad du siger? Hvordan skal vi måle? Hvordan skal vi måle tiden? Eller pulsen bagefter? Ej, den har tid. Den har jeg her. Du har pulsur på. 4 minutter og 11 sekunder. Skal vi måle til 5 sekunder, for eksempel håndled? Vi vil bare tage den. Fuck, kan det altså være så høj? Halv minut nu.